transformationer ved udseendet af Shui Chidom Baramram Alinae Svamis yndefulde lyse øjne. Svamien dækkede hele sin krop, undtagen hans ansigt og fødder, med en hvid overdel. Den sidste del af sit liv var hans øjne blevet så lysende kraftfulde med kundskabens guddommelige lys, at han måtte lukke sit ene øje, altså det højre øje, og tilsløre det ved det øverste klæde. Muligvis i nogle dage, for at tilfredsstille de nysgerrige disciple en gang afslørede og åbnede han det, da en blændende lyspragt strømmede ud fra øjnene. Det så sig være mere blændende end solens stråler. Svamien lukkede snart og dækkede det til igen og gav udtryk for, at de disciplene ikke kunne bevæge sig med ham på nært hold. Mindre han lukkede og dækkede et af øjnene. Er tydeligt, at de to øjne, der blev åbnet sammen, udgydte et intens, kraftfuldt og koncentreret guddommeligt lys, som kunne skade de urensede og umodtagelige mennesker omkring ham. Han omtaler begge hans øjne som værende begunstiget af det store nådelys med lysets godhed eller essens til at udføre vidunderlige gerninger af den guddommelige vilje. Hans personlige ledsager faldt engang i en trance af højere bevidsthed, da han tilfældigt så sin mesters øjne åbne sig efter meditativ koncentration. Ledsageren rejste sig fra trancen efter 4 eller 5 dage, for så at forblive i stilhed i flere måneder løbende. Han ved blotte øjekast kunne ændre ikke vegetarer til vegetarer var velkendt. Guddommeligst nåde og lys strømmede ud fra hans øjne, som muligvis var den mest i øjnefaldende forvandlede del af hans krop på et tidligt tidspunkt.